Vi har altid haft et særligt forhold til indianerne, og det har været bundet op i vores barndoms erindringer for cowboyfilm, for bøger, tegneserier, tegnefilm, legetøj, de her brave kriger, som rider til hest på prærien, flotte fjerdragter, og de bor i tipier. Men hvordan har levende indianer det i dag? Det eksisterer den gamle kultur stadigvæk. Hvad med deres sprog og deres samfundsformer? Har de nogensinde været, ligesom vi har forestillet os i vores fantasier? Svaret er selvfølgelig kompliceret. De har haft en storhedstid, men blev nedkæmpet og fordrevet af militær overmagt og aggressive mennesker, som stjal deres land og ressourcer fra dem. De blev gjort til undermennesker, reduceret i antal på grund af sygdom og efterladt i armod. I dag er indianerkrigen et overstået kapitel. I dag kæmper de med de menneskelige omkostninger. En daglig kamp mod fattigdom, manglende uddannelse, alkoholisme, sygdom. Den primære sygdom i dag er sukkersyge. Selvværd, selvforståelse og ikke mindst selvbestemmelse. Det er problemer, de arbejder med hver dag. Og forholdet til de hvide og omvendt er også ambivalent. Hvide fordomme og stereotyper fortsætter, som vi har set i filmene. Griske, selvoptagede forretningsmænd, uansvarlige politikere, lokalpolitikere, politiet, og indianerne har naturligvis en dyb mistro til os, og med god grund. Min forelæsning i dag er baseret på feltarbejde ved forskellige stammer i USA og Canada i forbindelse med en bog, som jeg ved at skrive om deres forhold i dag. Og det skal analysere to eksempler på de førnævnte forhold. Det første drejer sig om en stamme, som kaldes Umatilla-stammen. Og de bor i Oregon, syd for grænsen til delstaten Washington, lige i nærheden en by, som hedder Kennewick. Og Kennewick-manden, som en arkeologisk fund er kommet til at hedde, er det, som er fokus på forelæsningen i dag. Indianerne kalder ham vores forfar eller vores ældre. Den kultur, der er tale om, er den såkaldte plateaukultur, plateauindianerkultur, som består af mange stammer i det område, som er i Rocky Mountains. Den del af Rocky Mountains har den kæmpestore Columbia-floden, der flyder ned til havet. En kolossal flode, som er 2.000 km lang og er den fjerde største i USA. Og den driver 14 vandkræfter, kraftværker, og er også, hvor der også er problemer med forurening, ikke mindst med atomkraftværker, der også ligger i nærheden. Det område tilhører den her stamme, eller føderation af stammer, som hedder Cayuse, Umatilla og Walla Walla. Jeg vil fortælle lidt om Umatilla-samfundet. Umatilla stammer fra deres eget sprog, som navnet Imatillam, som betyder stenbund. Og det er navnet på deres vinterlandsby ved Umatilla-floden, som er en del af Columbia-flodens netværk af floder. I 1855 der indgik de i en føderation af tre stammer, som nævnt før, Cayuse, Umatilla og Walla Walla. De var stort set tvunget til det. Det var især i kraft af en lovgivning, en lov, der blev vedtaget i 1850, som hedder Oregon Donation Land Act, som også gjaldt Washington. Og det var simpelthen en lov, som gav de hvide lov til at komme ind og tage det land, som de kunne bruge. De spurgte ikke indianerne. Det var så den nye guvernør, Isaac Stevens, som skulle komme ind og sikre at etablere nogle traktataftaler med indianerne.
Isaac Stevens er en meget vanskelig mand, så vidt man kan se i kilderne. Hans opfattelse af indianerne var, at de stod i vejen for civilisationen og for fremskridt. Og han mente også, at de selv var ligeglade med, at de var ved at blive udryddet. Det var en del af det, som man kaldte Manifest Destiny. Altså det var amerikanernes skæbne, at de skulle udrydde både, eller de skulle have kontrol over både natur og dyr og primitive mennesker. Tidligere, før kontakten, var der ca. 8.000 mennesker i området. I dag er der 2.100, som er medlemmer af Umatilla-stammen. I tidligere tider var det handel og kvæg og jagt og fiskeri, og så også indsamling af planteføde, som de lavede af. I dag er der stadigvæk en del af de gamle levemåder, men der er også agerbrug og skovbrug, der er turistindustri, der er også forskellige virksomheder og ikke mindst casinovirksomhed. Der er fire religioner i området, noget som man kendetegner fra faktisk fra hele den nordvestlige del af USA, nemlig katolicismen, protestantismen, en indiansk kirke, som kaldes Indian Shaker Church, som blev etableret i sin tid af en Salish indianer, som hedder John Slocum i 1882. Han hævdes at være død og rejse til himlen og komme tilbage med budskab fra Gud, som viste vejen til fred, både fred og frelse. Og hans kone Mary blev besat af Helligånden, mens han var i en af sine visioner, og hun kunne hele ved berøring. Og det er healing og besættelse, som er en del af nutidens Shaker Church gudstjenester. Der er også en såkaldt traditionel religion, som kaldes Washat, eller syv trommer. Den kaldes også langhusreligion. Og den består af visionssøgning. Alle mennesker, både mænd og kvinder, tager hen for at søge kontakt med naturånderne og få en beskyttende ånd, som kan være hjælpe mennesket gennem sit liv. Der er også shamanismen, åndermaner, som bruger deres evner til at komme i kontakt med ånderne og til at hjælpe med at helbrede syge mennesker. Deres samfundsorganisation var delt i to dele. Der var vinterlandsby og sommerlejre, jagtlejre. I vinterlandsbyerne der boede flere familier sammen og i nogle huse. I mindre sommerjagtlejre der er de nede på mindre grupper. Og der udpeges talsmænd både for mænd og kvinder af henholdsvis mænd og kvinderne. Og mændene de gik på jagt og krig, og kvinderne de samlede planteføde. De såkaldte langhuse, hvor der var flere familier, der boede sammen i et stort hus, udgjorde et råd for en udpeget leder, som var både velhavende og indflydelsesrig. Og her har vi et billede af en Umatilla mottehuse, hvor der er flere familier, som bor under ledelsen af Høvding Homleje. Det er vist hans kone, der står foran. Over på højre side kan I se, at der er kvinderne i gang med at tage huset ned. Her er nogle billeder, der giver et indtryk af, hvordan deres dragter så ud, og som man kan sige, de brugte også vuggebrætter til børnene. I dag er de moderne mennesker med egen identitet, og der trækker de så deres identitet fra de tidligere tider, fra deres traditioner og deres dragter. Til højre kan I se, det er en bryllupsfølge, hvor mændene de er klædt på som almindelige amerikanere, men kvinderne har deres traditionelle dragter på. Og det er virkelig en del af deres etniske stolthed. Det er en moderne stamme med hjemmeside, med en regeringsråd og en hel række programmer, som de bruger til at forbedre situationen for deres folk. De skal bekæmpe de problemer, som jeg nævnte i starten. Men de laver stadigvæk i fortiden, og de glemmer ikke 1855.
den er stadigvæk relevant, og det betyder, at man skal kunne forholde sig til mødet med de hvide, for at kunne komme videre i nutidens USA. De er ved at tabe eller glemme deres sprog, og det fører til, at de har lavet nogle programmer til at kunne genvinde deres sproglige kunde. De holder ceremonier, og for disse indianere er ceremonierne også en familiefest, hvor børnene lærer om de grundlæggende værdier, og hvor de takker skaberen for den verden, som han har skabt, og som de kan leve af. Men de er også i gang med moderne erhverv. Her har de en casino-virksomhed. Casino-virksomhederne kan både være godt og skidt hos indianerne i dag. Normalt er det en god indtægtskilde, og de plejer at bruge indtægterne til at forbedre situationen på reservatet. For eksempel ved at etablere egne museer og kulturcentre. Og det er her, hvor jeg mødte en talsmand for Umatilla-folket, nemlig Armin Minthorn. På det tidspunkt var han 46 år, en veluddannet, velformuleret, meget intelligent mand, som havde den samme oplevelse som så mange andre indianere, startede med alkoholismen og armod, og kæmpede sig igennem sine kriser og blev en ledende medlem af Langhusreligionen. Han blev også medlem af Stammerådet og chefforhandler i forbindelse med Kennewick-sagen, som jeg kommer til lige om lidt. Han er også formand for, eller har været formand for, en landsdækkende kommission i forbindelse med loven Native American Graves Protection and Repatriation Act af 1990. Og den lov tvinger museer og føderale institutioner, der er i besiddelse af indianske rester og indianske gravgods og ceremonielle genstande, de skal leveres til de stammer, som tilhører, som disse ting tilhører. Så kommer vi til Kennewick-mandssagen, og det er en opsigtsvækkende sag, som har ført til mange avisartikler og en del medieomtale, men også mange bøger, blandt andet en bog skrevet af den mand, som var den første til at vurdere, om Kennewick-manden var indianer, og hvor gammel han egentlig var. Der er også andre, og ikke mindst den sidste, som kigger på nogle af de problemstillinger, som er opstået i konflikten mellem indianerne på den ene side og de hvide og institutionerne på den anden side. Og det kaldes kraniekrigene, og det er derfor, jeg har min forelæsningstitel. Der, hvor der er tale om fundet, det er i nærheden af en by, der hedder Kennewick i Washington, delstaten Washington, ved Columbia-floden der. Og her er Umatilla-reservatet, som er cirka 100 km derfra. Lidt tættere på kan man se, hvordan det ser ud, hvor de to flodarme mødes. Columbia-floden og Snake River mødes. Og så får vi lidt tidslinjen over Kennewick-sagen. Der var nogle drenge, som tog til Columbia-floden, fordi at der skulle holdes det, der hedder Tri-City Water Follies, som er sådan en motorbåd kapsalas, og der var ca. 20.000 mennesker, der mødte op for at overvære de her kapsalas. Will Thomas og nogle venner synes ikke, de skulle betale indgangsbeløbet, så de forsøgte at snige sig langs flodbredden, og ved flodbredden i den grå mudder, i den meget ekstrem fugtig og varm klima, fandt de et hovedskal gemt og gemte det i buskads. Og så overværede de kapsalasset, når det var overstået, så gik de tilbage og hentede kraniet og gik hen til politiet, og så gik der virkelig gang i sagen, og de blev også afhørt. De havde også drukket for meget øl, og de var ikke i
den rigtige alder til det, så de var midt i en kæmpestor sag, og kunne selvfølgelig ikke forudse, hvad der så ville ske. Men det drejer sig om Kennewick-manden, som var cirka 45-50 år gamle, da han døde, og 170 cm lang, og han havde været udsat for tidligere udhæld, han havde nogle brækkede ribben, og han havde en stenspydspids i hofteknoglen. Og det sidste gang, man brugte sådan en spydspids, det var for 5.000 år siden. Senere undersøgelser viste, at han er faktisk 9.200 år gammel. Herren vil så overdrage skelettet til indianerne, fordi det tilhører indianerne. Alt, der er ældre end 500 år, er indiansk oprindelse. Men 8 arkeologer synes, at det her var for galt, fordi det viser sig, at man kunne se fra hans kranie, at han var ikke indianer. Han var sandsynligvis kaukasoid, og det vil sige, at han kommer fra Asien, og det viser sig, at han er beslægtet med en japansk folk, som kaldes Ainu, og derfor var der en enorm videnskabelig interesse. Så de indledte en retssag mod regeringen. Her har vi opdagelsesstedet, der er hovedskallen og en rekonstruktion af, hvordan han eventuelt har set ud. I 97, der en ny religiøs, ny paganistisk oldnordisk kult, eller gruppe, som kaldes Asatru Assembly, hørte om, at det var ikke en indianer, så var de overbevist om, at det må have været en gammel nordboer. Og derfor mente de, at det var dem, der skulle få rettighederne over skelettet og kraniet. De udførte en begravelsesritual. Indianerne var lidt oprørt over, at de overhovedet kunne finde på sådan et krav, men altså, de var rimelig godmodige. Der har vi et billede af hovedpræsten, og bagved en af Umatille-talsmændene, som skulle have det hele til at være overstået. Så på et tidspunkt havde herren begravet fundstedet, og Kennewick-manden blev ført over til Burke Museet i Seattle, og der blev sendt en rapport til dommeren i 99, at Kennewick-manden er fra Asien, og så blev det givet tilladelse til at undersøge knoglerne der i 1999. Asatru opgav deres krav. De var for det første, kunne de ikke håndtere den meget stærke og meget negative medieomtale af dem. De var blevet beskyldt for at være white supremacy og højorienterede fascistiske. De hævder, at det er de ikke, men i hvert fald, det kunne de ikke klare mere. Og så var der også det sædvanlige problem i USA, at de havde hverken tid eller penge til at gå videre med retssagen. Dommer Jelderk går i gang i 2001, og i 2002, der dømmer han til arkeologernes fordel. Han mener ikke, at det kan bevises, at Kennewick-manden tilhører Umatille-stammen, og i øvrigt var han meget kritisk over for den måde, som herren, som repræsenterede regeringen og repræsenterede indianerne, havde håndteret sagen. En appelsag blev også afvist i 2004, og Umatille besluttede at opgive hele sagen og opgive at tage til højesteret med det. Det er meget medieomsust sag. Tri-City Herald, som er den lokale avis, synes hjemmeside havde 18.000 besøgende om dagen, også et par år efter Kennewick-manden blev opdaget. Der var andre aviser, som kørte den ene reportage efter den anden. Der var interviews. Turisterne naturligvis opsøgte Kennewick-stedet. 60 Minutes-programmet har også haft noget om det, og People Magazine og National Geographic, det er alle sammen medier, som er med til at fremme en sag. Med andre ord er det amerikanske mediers nyheder og reportager, sensationshistorier og ikke mindst den offentlige dom blev ført på sagen. Og det var ikke til indianernes fordel. Man var uenig med indianerne om, at de ville forhindre undersøgelserne. Og som den danske antropolog ved Aarhus Universitet, Ole Højrig, skrev, når de forskellige sandheder bringes i konfrontation med hinanden, er der kun markedet, medierne
eller domstolene tilbage til at afgøre sandheden. Nu bliver sandheden afhængig af, hvem der har de fleste penge, de bedste advokater og de bedste forbindelser til politikere og medier. Konklusionen? Ja, det er et spørgsmål. Er Kanoek-sagen en NAGPRA-sag? Det er en ret vigtig juridisk problemstilling. Hvad er indianer i juridisk forstand? Er alt, der er ældre end 500 år, indiansk? Er der biologiske eller kulturelle forbindelser til moderne stammer? Det er meget svært at afgøre. Kan de mundlige traditioner være tilstrækkelige bevismateriale? Det mener indianerne, det mener selvfølgelig dommerne, at det ikke er. Og hvad så, hvis det viser sig, at det er en rester af et fortidigt folk, som ikke er indiansk? Gælder NAGPRA-loven stadigvæk? Står videnskaben i modsætning til indfødte religiøse opfattelser? Nej, siger indianerne, det er videnskaben, som står i modsætning til loven, nemlig NAGPRA. Tak skal I have.